TV2 Nord og 12 nordjyske museer søger lige nu 8. og 9. klasses elever til historiedetektiverne. Historiedetektiverne er et nyt undervisningsprojekt, der kombinerer lokalt museumsarbejde med moderne medieundervisning. Historiedetektiverne er en konkurrence om at lave den bedste og mest kreative videofortælling fra vores fælles nordjyske historie. Elevernes detektivarbejde begynder på et af Nordjyllands mange lokale museer. Her beslutter eleverne selv, hvilken historie de vil filmatisere. Skoletjenesten her på TV2 Nord hjælper med at filme og redigere historiefortællingerne. Så vil jeres klasse være med til at vinde konkurrencen om at blive Nordjyllands bedste historiedetektiver. Så læs meget mere om deltagelse på tv2nord.dk/historiedetektiverne.